Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Så det, som I skal se her, det er, at jeg i en uge har filmet, hvad jeg har spist. Det bliver nemlig en What I Eat in a Week. Det er en mega efterspurgt video, også fordi, at jeg tit deler, hvad jeg laver på min Instagram, og alle spørger bare om opskrift, opskrift, opskrift. Den her video var faktisk overhovedet ikke planlagt, så I fik ligesom bare fuldstændig råt, hvad jeg har indtaget i en hel uge. Det kan jo være, at I kan hente noget inspiration derfra. Jeg synes, det var ret sjovt at filme, så I må endelig like den her video, hvis det er noget, I godt kan lide at se. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe i gang med videoen. Så i dag, der er det tirsdag den 13. december 2022. Så det der skete i går, det var, at jeg fik mig en morgenmad. Så fik jeg også lige noget frokost. Og så endte det med, at jeg spiste mig mæt i chips og chokolade til en filmpremiere, jeg var til. Fordi at jeg ikke nåede at få noget aftensmad inden. Så det var sådan min dag så ud i går. Ikke så inspirerende. Men i dag er det tirsdag, og det her det kommer til at være en What I Eat in a Week. Vi skal have lavet noget morgenmad nu. Klokken den er mange. Jeg sover alt for længe. Klokken den er 12. Jeg tror også, det er fordi, jeg ikke rigtig er sulten om morgenen. Det kommer først sådan lidt senere, og så lægger jeg rigtig mærke til det. Men vi skal have lavet noget morgenmad, og jeg har absolut ikke noget i mit køleskab. Jeg følte, at jeg tømte det i går, men nu må vi lige se, fordi jeg kan ikke nå at gå ned og handle ind. Det skal jeg by the way også. Vi skal lige være lidt kreative her. Jeg har også æg og brød. Ja, det kan jeg også. Jeg kan faktisk boil æg. Jeg skal nemlig hen og træne lige efter den aftale, jeg har, så jeg vil lige have sådan en god chat i maven. Så jeg vil lige sætte noget vand over og koge. Så det her, det bliver altså lige den sene morgenmad i dag. Jeg har lavet en toast, ligesom i går, som jeg så. Så har jeg lige ristet et stykke rugbrød med noget krabbesalat på. Og så har jeg kogt et æg på 7 minutter. Så det vil jeg egentlig bare lige få spist. Jeg er kommet hjem, og jeg har været i fitness, og jeg har været ude at handle. Klokken er 5:30 lige nu. Og jeg fik jo lidt sent morgenmad, så sådan, jeg er mega sulten nu, men jeg synes også, det er lidt for tidligt at spise aftensmad sådan klokken 4:30. Så jeg tænker, at i stedet for, så laver jeg en proteinsmoothie. Jeg plejer at tage avocado i min smoothie sådan på frost, og jeg tog derfor hen i et supermarked, hvor jeg vidste, de havde det. Men det havde de så ikke. Men jeg har i hvert fald været ude at handle, så det skal jeg lige sætte på plads, og så får jeg lige lavet den der smoothie. Klokken er så blevet 5:30, og jeg er mega sulten. Så til aftensmad, der skal jeg faktisk lave en ret fra HelloFresh. Der er altid rigtig mange, der skriver til mig, at de også er flyttet ud, og de ved ikke helt, sådan, hvad de skal gøre med mad, og det forstår jeg også godt, det kan være mega svært. Noget, som jeg har benyttet mig af i rigtig lang tid, også selvom jeg ikke har samarbejdet med dem, det er nemlig HelloFresh, og i fleste ved nok godt, hvad det er. Men det er de her måltidskasser, som man får leveret, og så hver uge kan man simpelthen vælge, hvad man vil have inde på deres hjemmeside. De har i hvert fald en masse lækre retter, og der er rigtig meget varieret, der er også vegetar. Hvis man er til det. Det er i hvert fald en anbefaling herfra. Jeg er mega glad for det selv. Om ugen der får jeg leveret 3 måltider. Det er sådan, hvad der lige passer til mig. Og det, som jeg har bestilt denne gang, det er den her ret vietnamesiske oksekøds tacos. Jeg kender godt den her. Den smager sindssygt. Det er også derfor, jeg har faktisk bestilt 2 af den samme. Men i dag, så tænker jeg lige, at vi skal prøve noget nyt. Jeg har nemlig virkelig meget lyst til pasta bolognese. Og det her, det er deres bagt pasta bolognese. Og den har jeg aldrig prøvet før, så den skal vi altså prøve her til aften. Det er mega smart. Man får ligesom ingredienslisten her, og hvis man vender den om, så er der egentlig en guide med billeder af, hvordan man skal lave det. Der står også, hvor lang tid det tager. Den her ret er en af de lidt længere retter. Den tager 40-50 minutter, men det er også fordi, at den også er i ovnen. Den her ret tager for eksempel kun 15-25 minutter. Det mindste, man kan vælge, det er til 2 personer, men det er egentlig også fint nok, fordi så kan man bare gemme nogle rester, når man nu bor alene, som jeg gør. Så jeg skal altså lave den her pasta bolognese, og derfor skal jeg lige finde det her grå i. Jeg har lagt alt her inde i mit køleskab, og så plejer jeg at lægge min måltidspose her på øverste hylde. Så det grå i, det er her. Så skal jeg også lige have de andre ingredienser, som også er fuldt med. Så
Det her, det er altså det, som følger med til at kunne lave den her ret. Jeg glæder mig, jeg tror faktisk, den smager mega godt. Jeg craver altså også pasta bolo lige nu. Det, som jeg synes er smart, det er også, at alt kommer ligesom i portionsstørrelser. Så der er altså ikke noget mad, der går til spilde, og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Hvis nu du sidder derude også godt og kunne tænke dig at prøve de her måltidskasser af, så har jeg altså også en rabatkode til jer, og det er jul med Louise. Med den rabatkode, så får I altså rabat på 4 af jeres måltidskasser. Så kan I altså spare 30% på de første 2 måltidskasser, og hernæst 10% på jeres tredje og fjerde måltidskasse. Og det vil altså give en besparelse på i alt 765 kroner. Det er jo lækkert, og det kan man jo altid bruge, især hvis man lige har flyttet ud, bor alene, eller ja, som jeg jo for eksempel gør. Det er i hvert fald en kæmpe anbefaling herfra til alle mine fellow unge mennesker. Det er også mega hyggeligt, hvis man bor med roomies eller sådan noget, så kan man jo sådan splice som sådan en måltidskasse, så kan man jo lave måltider sammen. Der vil selvfølgelig også lige være linket ned i beskrivelsesboksen, der kan I også bare trykke på det, og ellers kan I selv gå ind og indtaste min rabatkode. Men min mave rumler, og jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med at få lavet det her mad. Ser det her mega lækkert ud. Det er sådan lidt lasagneagtigt, men ej, det er bare perfekt. Vi skal altså også lige prøve at smage på den. Mmm, wow, den smager godt. Jeg skal have købt mig et nyt kamera, fordi i går, da jeg lavede min pasta bolognese, så faldt det ned i pastaen. Så der vidder lidt lasagne helt langt inden i det, føler jeg. Jeg har virkelig prøvet at rense det, men det har bare resulteret i, at linsen ikke rigtig kan lukke, når jeg slukker kameraet og så videre. Det var måske også på tide, at jeg skulle få købt det der nye vlogging-kamera fra Sony. Men i dag er det onsdag den 14. december, og jeg skal have mig noget morgenmad. Klokken den er 10, og jeg tænker, at jeg vil lave en bagel med noget lækkert laks ovenpå. Jeg har nemlig sådan en frossen bagel her. Så jeg vil lige tænde min ovn. Ja, egentlig bare på 180. Klokken den er blevet 3:15, og jeg tænker, at jeg skal til at få lavet noget frokost. Jeg har jo faktisk resterne fra min bagte pasta bolognese i går, som jeg lavede der med HelloFresh. Så det er også mega smart, at man sådan kan gemme resterne fra dagen før, og ligesom bruge dem som enten aftensmad eller frokost til dagen efter. Til info, så har jeg faktisk købt mit kamera, så min næste vlog er nok lidt bedre kvalitet og bare sådan generelt nyt. Fordi den havde ikke så godt af at ryge ned i bechamelsovsen. Jeg ved ikke, om det lidt var et tegn på, at nu skulle jeg også prøve noget nyt. Jeg vil fortælle min ovn, og så har jeg gemt den herinde. Jeg tænker egentlig bare, at jeg tager den ind i ovnen med det samme, og så tjekker jeg lige lidt op på den og ser, om den er blevet varm igen. Så er der sgu lige en god portion frokost klar her. Og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Så klokken lige nu, den er 19:08, og jeg står her i køkkenet sammen med Sille og Sara. Vi skal simpelthen til at lave noget mad, og i aften, der laver vi den her ret fra HelloFresh. HelloFresh! HelloFresh! Det er den her ret, vi skal lave i aften, og den smager sygt godt. Der er jo 2 portioner i hver, men så er det godt, at jeg i denne uge bestiller 2 af de samme. Så vi får 4 portioner i alt. Så det her, det er det, vi skal bruge til dagens ret, og jeg siger, at det smager virkelig godt. Så står opskriften her, så jeg tror, jeg begynder at hakke nogle ting, mens Sille hun laver mig noget.
faktisk lige en julegave ind ad døren af Christina, som by the way laver mine lashes og laser mine hår væk. Så jeg fik vitterligt en gave med holdeferie. Nogle her dejklumper, der var ligesom i alle farver. Det her det er så den, der er sådan pebernødsagtig, men vi har valgt at lave de tre andre. Så der er de her forskellige cookies, og vi har lige taget dem ind i ovnen, og de ser mega gode ud. Så tager vi dem op på det her fad. Det ser virkelig godt ud. Men de er helt bløde, ikke? Ja, men det skal køle. Så kommer nissepigen med cookies. Ej, hvor ser det lækkert ud. Så i dag, der er det torsdag den 15. december, og jeg skal til at lave noget morgenmad. Jeg tænker, at jeg laver en omelet a la Louise. Jeg har i hvert fald lavet den mange gange før, og har spist den her på kanalen, men den vil jeg simpelthen lave lige ristet toastbrød, tror jeg, med noget smør, og så lad os komme i gang. Det her, det bliver lige morgenmaden i dag. Det er en omelet, nogle cherry tomater, og så bliver det lige til en toast. Mit nye kamera er kommet hjem, så det tager jeg brug i morgen, så I kan allerede se en forskel i den her blog. Det eneste, jeg synes, I er tændt, det er, at flipskærmen går ud den her vej. Det bliver sådan ret langt, men sådan er det. Jeg tror faktisk, det er virkelig godt. Det er made for vlogging. Jeg er blevet så sulten. Jeg har fuldstændig glemt at spise. Jeg har bare arbejdet hele dagen i dag. Klokken den er blevet 16:30, og jeg har jo kun fået den der morgenmad, så jeg forstår også godt, hvorfor jeg er sulten. For at være ærlig, så lige nu har jeg bare lyst til at bestille en pizza og bare spise et eller andet, eller burger eller sådan et eller andet. Men jeg skal prøve til mig sammen. Nu tænker jeg, at jeg rister noget rugbrød, og så laver jeg en tunsalat. Og til den tunsalat, der skal vi simpelthen bruge noget tun i vand. Vi skal bruge noget mayonnaise, vi skal bruge en peberfrugt, og vi skal bruge cornichons. Jeg har lige varmet nogle æbleskiver her, det havde jeg virkelig bare lige lyst til, men det var først også bare fordi, det var lige de sidste, jeg havde. Jeg måske er seks lidt meget, men det bliver så lige min aftensmad slash dessert for i aften. Klokken den er 18:35, og jeg skal faktisk også til håndbold i dag. What I eat in a week? Det er jo også december, ikke? Så det er første gang, jeg vlogger med mit nye kamera. I dag der er det fredag den 16. december 2022. Klokken den er 11:45, og jeg har lige fået lavet noget morgenmad. Det står heromme. Det er fordi, jeg faktisk er ind på noget, der hedder The Fiddlery, og lave noget keramik sammen med Sille. Vi skal male på noget keramik. Det skal vi her klokken 12, og det bliver mega hyggeligt. Så jeg skal bare hurtigt få spist og ud af døren. Så Sille og jeg, vi sidder her på The Fiddlery, og vi får lige malet nogle hyggelige ting. Det her, det var faktisk den, jeg malede i en anden vlog. Men jeg skal jo vise, hvad jeg spiser, og for det første, Sille og jeg har lige spist en her tom guldbar med orange knas. Og nu er vi i gang med en anden. Og nu spiser vi guldbar med knas. Og jeg drikker også en her passionslimonade. Så det var bare lige status. Vi skulle have noget mad, så vi har lige sat os ind på yo-burger. Så jeg har lige fået sådan en yo-burger med nogle fries. Så i går, der var jeg til Sarahs fødselsdag, og jeg fik ikke lige finde ud, hvad vi fik spist derhjemme, men hun havde sørget for mad. Så klokken 19, der spiste vi alle sammen noget lækkert butter chicken, som hun havde bestilt udefra, og det var virkelig lækkert. Så fik vi fejret Sarah, og jeg kom først hjem klokken 3:30. Jeg har sovet mega længe, og jeg har sådan ingen planer i dag, det er mega rart. Og I just got a Mac delivery, because why not? Jeg har købt Mac'en, og hvor er det sygt, jeg har spist McDonald's to gange i den her What I Eat in a Week. Det er sådan der min guilty pleasure, hvis jeg skal have et cheat meal, så er det Mac'en. Så yes, det er the real deal her, og jeg har bestilt en cheeseburger menu og nogle nuggets. Og så har jeg faktisk også bestilt nogle tops, fordi det smager sindssygt godt at putte ind i sin cheeseburger. Så det er simpelthen det, jeg siger. Der var engang en følger, der skrev til mig, at nuggets smager sindssygt godt, hvis man først dyppede dem i hvidløgsdip, og så bagefter karry, og jeg sørger, at jeg har lavet den her combination lige siden, og det smager virkelig godt. Så ja, bon appetit,
Og jeg skal bare ligge her, og så skal jeg bare slappe af. I dag er virkelig en dagen derpå dag. Det er faktisk lidt pinligt. Klokken den er 10 minutter i 10, og jeg har bestilt en pizza. Jeg har været nødt til at hente en pizza fra mit lokale pizzeria, som er virkelig godt. Jeg har købt bare sådan en lækker fætter her. Det er en kartoffelpizza med kylling og rucola, og så noget hvidløgsolie, og så bare en iskold vand. Den er bare virkelig god, den her. Okay, så jeg ligger lige i min seng, og jeg har faktisk lige sådan nogle tanker, jeg gerne vil dele med jer. Jeg har jo vist, hvad jeg har spist i en uge her. Jeg filmer så selvfølgelig også i morgen søndag. Og det har bare meget sådan vist, hvordan jeg egentlig lever. Det er meget sådan præcis lige, hvad jeg har lyst til, og det skal man jo også bare gøre. Men jeg kan især mærke, at her i mine teenageår, der har alkohol, pizza, burger og sådan nogle habits virkelig fyldt meget i min hverdag. Det startede faktisk, da jeg var lille. Jeg var ret kræsen, så pizza, burger og sådan noget, det var lidt sådan det eneste, jeg kunne lide. Jeg kunne ikke rigtig lide salater, jeg kunne ikke lide mange forskellige blandede teksturer sammen, eller sådan smagsvarianter og alt muligt. Det er blevet bedre med årene. Derudover så har jeg faktisk altid spist rugbrød, altså sådan der, altid fuldkorn og alt sådan noget der. Så det er jo en god habit, altså en god vane. Jeg ved, det er fordi, jeg har siddet og set så mange sådan YouTube-videoer på engelsk lige nu, så jeg har de der ting ord i mit ordforråd. Men jeg er blevet obsessed med at se videoer på YouTube, hvor folk forklarer om deres fitness journeys, om how to be that girl, og med that girl, der mener jeg sådan der, hende der fokuserer på sig selv, hende der laver sig selv til et sundere jeg, hende der rammer fitten, hende der fokuserer på sin egne mål, hende der bare bliver generelt et sundere menneske, og det er virkelig noget, der sidder jeg og siger, og jeg er vitterligt led af McDonald's og pizza i aften. Det er altså sådan nogle her aftener, man sidder og, nu skal jeg gøre det og det og det. Men det her, det er faktisk noget, jeg virkelig har tænkt over. Og her på mandag, der er der 4 uger til, at jeg rejser til Australien. Og jeg har bare sagt til mig selv, at på de her 4 uger, der skal jeg fokusere 100% på mig selv. Jeg skal ikke drikke alkohol. Nu ved jeg ikke lige, hvad der så bliver af nytårsaften. Det kan godt være, at jeg får noget. Det er heller ikke fordi, at jeg drikker sådan uansvarligt, så at jeg ikke kan gå på mine ben eller får det mega dårligt dagen efter. Men jeg har bare sådan lyst til at prøve noget af, lyst til at prøve en livsstil af, jeg faktisk aldrig rigtig har prøvet, fordi jeg tror, vi alle sammen går med noget, vi har lyst til at udfordre os selv lidt med. Det eneste, jeg stræber efter, det er bare at få en lidt mere sund hverdag. Og det er jo heller ikke, fordi jeg spiser overdrevet usundt overhovedet, men jeg gad bare godt prøve at udfordre mig selv, og så for eksempel se, okay, hvad kan der ske? Og min krop er sådan en, der bare meget hurtigt kan forvandle sig, føler jeg. Jeg gad bare godt prøve at udfordre mig selv. Og derfor så vil jeg også allerede sige nu, at jeg lidt har nogle videoer i tanke, og det er kun positivt videoer, der handler om et positivt mindset og at være glad med sig selv og gøre det bedste for sig selv. Jeg er i hvert fald et sted i mit liv, hvor jeg bare virkelig gerne vil det her. Og man kan jo alt, hvad man vil. Så det var bare lige nogle tanker, jeg havde med jer her den her lørdag aften. By the way, jeg har ikke noget i tanden. Det er min sten. Der skal nok komme nogle videoer i nærmeste fremtid, men 4 uger fra nu, der er det all focus on me og forhåbentlig en sundere livsstil. Så synes jeg egentlig bare, vi ses igen til i morgen, hvor det ikke er sådan en failed dag. Men hvor jeg rent faktisk får noget nutrition. Så i dag, der er det søndag den 17. december 2022, og i dag er det sidste dag i min What I Eat in a Week. Jeg skal lige sikre mig, at det er den 17. i dag. Det er den 18. Hey! Så i dag er det altså søndag den 18. december 2022. Det er faktisk også 4. søndag i advent, og min mor har givet mig adventsgaver det her år. Jeg har faktisk min adventsgave her, så jeg tænker faktisk også lige, at vi kan åbne den sammen. Det synes jeg er ret hyggeligt. Man kan se, det er den 18. her. Okay. Det er håndklæder til hænderne. Det er sådan noget, man bliver glad for, når man bor ude. Klokken den er faktisk nået at blive ret mange igen. Jeg har sovet i 11 timer. Jeg tror virkelig, jeg har haft brug for det, skal jeg faktisk sige. Men jeg skal i hvert fald have lavet noget med, så jeg ved godt, det bliver en morgenmad, men fordi klokken lige nu er 1:30. Det skal lige siges, at jeg vågnede klokken 9, så sov jeg igen, og så vågnede jeg klokken 12, og så har jeg bare ligget i min seng i 1,5 time, for jeg har faktisk ikke været sulten. Jeg har sådan nogle skanslapper her i min fryser, så dem tænker jeg faktisk lige, at jeg varmer ind i ovnen. Jeg tænker også lige at koge et æg. Jeg tager lige noget vand i en gryde. Det skal også lige siges, at min HelloFresh-pakke den kom i går. Jeg har nemlig til at levere hver lørdag. Så jeg har også mine 3 måltider heroppe nu. Og denne gang der har jeg de her 3 opskrifter. Den første det er sådan noget hawaiiansk svinekødsbowl med jalapeno og stegt ananas. Så har jeg også bestilt sådan noget her koldrøret laksesandwich. Og så noget cremet basilikumskylling. Så har jeg i hvert fald også lige nogle retter til den kommende uge. Og husk, at hvis I også har lyst til at prøve det her af, så har jeg jo den her rabatkode, der gør, at I kan spare 765 kroner. Det hele vil
første stod nede i beskrivelsesboksen. Det var bare lige en lille heads up igen. Man får også nogle fryseposer med, de er bare lige optaget hen over natten. Men de skulle vist være gode til at vende sin plante med, så det vil jeg faktisk lige gøre. De her, de er kommet ud af ovnen, og jeg troede faktisk, jeg havde ost, men det havde jeg ikke, så nu tager jeg lige lidt smør på. Og så har jeg mit æg, som jeg har kogt på 7 minutter. Som nogle af jer ved, så ved I nok, at min fars familie, altså min far og min papmor og mine to små brødre, de bor i USA. Og min papmor, hun er så kommet hjem nu. Min far og mine brødre, de kommer først hjem den 23. Fordi at min brødre går i skole, og min far, han arbejder. Og i USA, der har man virkelig ikke sådan meget ferie overhovedet. Men min papmor er i hvert fald kommet hjem her til Danmark, og hun er så derhjemme, så hun har spurgt mig, at jeg vil komme og spise aftensmad der i dag. Og i dag er der jo faktisk også VM. Finale, så den skal jeg også se. Men jeg har faktisk handlet ind til at lave de der TikTok-pasta. Jeg vil sygt gerne prøve at lave det her, imens jeg filmede What I Eat in a Week. Så jeg tænker, at grund til, at jeg ikke spiser særlig meget lige nu, det er fordi, at jeg så lige om lidt vil lave den der TikTok-pasta. Og så skal jeg faktisk bare gemme resterne og varme dem en anden dag i næste uge. Så bon appetit. Klokken er blevet 3, og det er tid til, at vi skal lave den her TikTok-pasta med feta og cherry tomater. Og jeg har glædet mig sindssygt meget til det her, så lad os bare komme i gang. Så vi skal bruge en feta, og jeg har købt den her fra Puk. Det er den bedste, har jeg hørt. Jeg elsker seriøst feta. Block of cheese. Og så skal vi også bruge nogle cherry tomater. Så skal der noget olivenolie ud, også op på fetaen. Og vi skal have noget salt ud på cherry tomaterne. Så skal vi have noget peber. Så tager jeg også noget oregano ud. Og noget basilikum, og så tager jeg også noget frisk basilikum. Der skal også noget hvidløg i, så jeg tager det i en hvidløgspresser, og så tænker jeg bare, at jeg presser hvidløgene ned i her. Så jeg skal bare lige hurtigt have pillet nogle af dem her. Så jeg lige pillet nogle hvidløg, og de skal egentlig bare ned over tomaterne. Wow, det her det ser virkelig lækkert ud. Jeg har taget min ovn på 180 grader, og så skal de faktisk bare ind i 25 minutter. Jeg har lige sat noget vand op for at koge, fordi at jeg har nogle pastaer her, jeg også skal have kogt. Så har jeg lige rørt lidt rundt i retten her, så I kan se, at fetaosten er sådan, den er kollapset lidt. Så er den simpelthen kommet ud af ovnen, og det er altså sådan her, den ser ud. Jeg tror, hvis jeg kommer til at putte lidt for meget olivenolie i, men jeg tror, det går. Så nu skal jeg egentlig bare røre det her rundt. Det dufter i hvert fald virkelig godt. Så er jeg egentlig færdig med at få lavet den her virale pasta, så jeg tænker, at jeg skal smage på den nu. Så har vi den her, og jeg er spændt på at smage den. Den var jo så nem at lave, den her. Altså, det er virkelig en anbefaling. Der er også sindssygt meget smag i den, altså den smager virkelig godt. Jeg tror, det er den der fetaost, der ligesom er meget saltet i sig selv, men så også de krydderier, som jeg krydrede den med. Og nu starter VM faktisk. Tænker den, at jeg skal til Valby nu, og så får jeg også aftensmad der, når klokken bliver 19-agtig. Okay, så jeg er kommet hjem nu, og det er lige nogle timer senere. Jeg har nemlig været hjemme hos min familie at spise. Som I kan se her, så fik vi en lasagne, som min papmor havde lavet, og vi så også VM i fodbold. Sindssygt spændende kamp, hold da op. Og tillykke til Argentina. Men nu har jeg simpelthen vist, hvad jeg har spist i en uge, og jeg har set alt, hvad jeg overhovedet har indtaget. Den her video har virkelig været realistisk, der har ikke været noget bullshit. Jeg har virkelig bare vist, altså, hvad jeg har indtaget i en uge. Det har også været ret sjovt at filme, fordi jeg har været sådan lidt, jeg spiser lidt og lidt bare sådan, hvad jeg har lyst til, og jeg sådan kalkulerer det overhovedet ikke på nogen måde. Jeg begynder faktisk at træne effektivt i fitness igen her. I morgen starter jeg om mandagen, så der begynder jeg også at tænke lidt mere over, hvad jeg spiser. Jeg vil i hvert fald ikke ødelægge min træning med at få sådan alt for meget fast food og sådan noget. Det skal der nok også komme nogle videoer på. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der er interesseret i den her lidt sundere livsstil. Men det er søndag aften nu, og jeg vil egentlig bare afslutte den her video. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv VM, fordi at det var i dag, der var VM. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og for det første, så tusind tak for det. Men så vil jeg selvfølgelig også like-reacte din kommentar. Så tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer, og på næste mandag. Hey.